Boys, EA har lige udgivet en... Kiara, shut up. Nej. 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 12 seconds later. Kiara. EA har lige udgivet en helt ny, ret stor squad building challenge her, som I kan se. Det er altså en helt... Hvad kan man sige, det er Liga SBC'er med UEFA Champions League, er det simpelthen. Der har I alt 9 forskellige squads, man skal indsende. Du får til sidst en 50k-pack, som ikke kan handles desværre, men prøv lige at tjekke det, du kan få her i stedet for en masse forskellige lækre packs, som mange af dem kan handles, mange af dem kan, eller nogle af dem kan ikke handles i hvert fald. De har prøvet at switche det der op i EA her, men jeg tænker i hvert fald, at vi skal ud og prøve at få lavet den her. Så vi hopper altså i gang med det samme. Vi kan egentlig bare tage den allerførste, den første runde, som den hedder. Vi skal bruge, måske man bruge 11 spillere af de her, man skal simpelthen bruge 11 af de her Champions League-kort. Okay, jamen lad os se, hvor mange vi har i klubben. UEFA Champions League, almindelig. Okay, hvad så med UEFA Champions League sjælden? Ja, okay. Jeg har lidt på fornemmelsen, det her godt kunne gå hen og blive en ret dyr omgang. Jeg tror, jeg har en lille løsning til det i hvert fald. Det vi gør først og fremmest, det er, at vi laver de her to andre, der er ude lige nu. Der er faktisk den her høj spænding, så er der nøglekampe selvfølgelig. Hvis vi nu laver de to først, så kan det være, at vi kan få en masse Champions League-kort. Selvfølgelig ikke nok til, at jeg ikke skal ud og købe nogle af dem her i forvejen, men måske kan det hjælpe os bare lidt på den rigtige vej i hvert fald. Jeg tænker, det er det, vi gør. Men inden vi hopper helt ind i det, så skal jeg lige hurtigt give... Ja, det er et sponsoreret indslag, det her. I'm sorry. Så kan jeg så se, jeg har fået tilsendt det her skide lækre headset her fra Rocket. Skud til dem først og fremmest for lige at reach out og sige, hey Kraus, vil du lige lave noget spons for os? Så siger selvfølgelig, ja tjak. Hvorfor ikke? Så der er jeg blevet tilsendt det her USB headset her, det hedder Rocket Elo 7.1. Jeg har selvfølgelig selv testet det et par gange, ellers ville jeg ikke reklamere for det, fordi hvad nu hvis det var noget lort. Men jeg har prøvet at være faktisk virkelig, virkelig tilfreds med det. Selvfølgelig har jeg mit eget, som er meget bedre og meget dyrere. Jeg kommer ikke til at udskifte, men jeg kan faktisk virkelig godt anbefale det her. Jeg kan se, at i nogle steder kan du købe det for sådan 500 kroner eller sådan noget. Så jeg vil sige, hvis man leder efter et rimelig stabilt headset, fint headset, der kan det, man har brug for, som ovenkøbet det her, det er lys i siderne, altså... Hey, så vil jeg faktisk helt oprigtigt anbefale det her headset her. Ikke bare fordi det skal være sådan lidt, hey, easy spons, køb det her. Men sådan legit, honestly, det er sådan noget, jeg godt kunne finde på at købe selv, hvis det var, at jeg skulle bruge en eller anden lille billig løsning i hvert fald. Så ja, skud til Rocket. Der er link til, at man kan købe det her headset ned i beskrivelsen. Men lad os ikke spille mere tid. Lad os hoppe ind og forklare de her squad building challenges her. Det jeg gør, det er, at jeg kommer ikke til at sidde og vise jer, at jeg går ind og køber alle spillerne og sender holdene ind og så videre. Jeg går bare ind og kigger på, hvad det kræver. Så køber jeg spillerne off-cam, og så viser jeg selvfølgelig bare, når jeg lige sender holdene ind hurtigt og er klar til at åbne packsene. Vi har den første her. Man skal simpelthen bruge hele 5 forskellige ligaer, og du skal fucking bruge en Champions League spiller. Okay, så basically, hvis jeg laver den her squad building challenge, og jeg bruger en Champions League spiller, og jeg ikke får mindst en tilbage i pakken, så er det spildt. Og jeg endelig siger det, jeg ved godt, at den her SBC faktisk var for en uge siden, og der er kommet helt nye SBC'er. I'm sorry, det er simpelthen fordi, den her video optog jeg faktisk for en uge siden, før den kom ud her i dag. Og jeg har simpelthen bare ikke fået den redigeret endnu, fordi ja, som I ved, så er jeg en ret travl mand lige for tiden. Det fortsætter også lige en halv måned nu, så er jeg altså tilbage, men ja, det er bare lige for, at I var med på den. Men der er ikke så meget at gøre ved det. Håber i hvert fald stadigvæk bare, at I nyder videoen. Første squad her er altså officielt done. Jeg har egentlig bare gået fuld fransk og bare fyret basically alle mine franske spillere ind, og så har lige fået en Sonji ind også, som jeg havde liggende i forvejen. Så har vi altså de 4 nøglekampe her. Vi har Italien mod Polen, Portugal mod Frankrig, Spanien, Tyskland og England, Irland, som alle sammen ser sådan pænt overkommelige ud. Det plejer de også at være de her nøglekampe her, så lad os bare få det overstået. Alright, 10 minutter senere, og vi er altså done med de 4 squad building challenges, og jeg havde tænkt mig at lave sådan en lille cool, sådan fed måde at gøre det på, hvad jeg sagde. Her har vi den første, gå ind på den, indsend holdet og sådan klaret, og det vil jeg bare gøre ved alle 4. Problemet er, at jeg var lidt en retard og allerede sendt holdet ind ved den her Portugal vs. Frankrig, så det har basically ødelagt hele den pointe, men sådan er det. Vi sender i hvert fald bare de 3 hold ind her. Vi kan se først og fremmest, her har jeg bare kørt noget fuld italiensk. Intet problem der. Til den her Portugal vs. Frankrig, der kørte jeg så bare fuld, jeg kørte faktisk bare fuld Liga NOS, altså den portugisiske liga. Gik fint, endte problem der. Her har jeg bare kørt fuld spansk, faktisk. Virkede også super overraskende fint. Og sidst men ikke mindst til England versus Irland, der har jeg altså bare kørt, som I kan se her, et fuld Premier League squad. Og jeg fandt så... Oh, jeg har...
brugt... Jeg har brugt en af mine... Jeg har brugt Ayuso Perez før, og ham havde jeg heroppe på højre wing, så... Nice! 2000 years later. There we go. Tyvernes, der var sikkert en eller anden smartere måde at køre. Jeg kunne have gjort det der på, men fuck it. Vi klarede den, og vi skal altså have åbnet nogle packs. Jeg tror, vi står nu med den her lille blandede spillerpakke, som jeg tror, det er den værste pakke, vi har, som vi kan åbne. Så ja, yeah, hvorfor ikke bare få den overstået? Der er faktisk et board. Okay, ikke dumt måske. Lad os se. Uruguay simpelthen sender med et. Oh my, no way. No way, vi lige pakket Valverde. Oh my days, i sådan en der, jeg sidder og siger, det er nok den værste pick, så får vi ham. Jeg ved ikke rigtig, om han er noget værd stadigvæk. Jeg ved, han gik for pænt mange coins i starten af spillet, men det er også lang tid siden, det er starten af spillet, men what the hell? Han går simpelthen stadigvæk for, fuck, jeg tror det var over de 20k, men stadigvæk været sådan 10k måske, 11,5k der putt der, ved du hvad? Hvis han går for bare de der 11-12k stykker der, I will fucking take it. Og det kommer ud af ingenting, det der. Men ved du hvad, jeg klager overhovedet ikke. Så tror jeg, vi tager den næste her lille guldspillerpakke, hvor der er 6 guldspillere og en rare i, så det kan måske blive noget godt. Det blev det så ikke. Ja, vi skipper bare. Som sagt, trash. Så får vi den her lille stjernespillerpakke guld simpelthen, hvor der er 3 sjældne i lige pludselig. Så det vil sige, 3 gange kan man blive fucked, i stedet for kun en enkelt gang. I can't wait. Vi får faktisk et board. Okay, sidst vi fik board, blev det faktisk godt svensk. Det kan kun være Ibrahimovic. Ja. Yeah. Basically. Så, altså, ja, han går ikke for noget som helst, men ved du hvad, det ja. Vi får sådan en Dombele, jeg troede lige, det var Sissoko. Jeg ved ikke, om han stadig går for noget Sissoko, jeg ved bare, han gik for sådan 40 kul eller sådan noget i starten. 3 pakker endnu, og jeg tror, vi tager den her stjernespiller Electrum her, hvor der simpelthen er 6 sølv, 6 guldspillere, og alle 12 er sjældne. Det er vel ikke noget bort, det her, tror jeg ikke, det blev... Nej. Okay. Jeg tror, det værste ved det her indtil videre er faktisk, at vi ikke har fået en eneste Champions League-spiller. Det er bare sådan lidt... Come on! Ja, fordi vi har endda brugt en på det her, så hvis jeg åbner de her 6 pakker og ikke får en eneste, så er det legit gået i minus. Og det var bare sådan overhovedet ikke point med det her, men nu ser vi, hvad der sker. Jeg tror, vi tager den sjældne guldpakke først. Jeg ved ikke, hvad der er bedst, men må meget, meget gerne lige få fingeren ud her, EA. Lad os se, der... Simpelthen ikke et board. Åh, hvor er det tragisk det her. Hvor er det tragisk. Please i det mindste bare læg en Champions League spiller. Det er alt jeg beder om. Vi får faktisk Rodrigo. Det ligger man går for noget stadig. Ja, han er simpelthen faldet til 1-2,5k. Jesus. Vi får en Hunter. Hey. Ja, det er decent. Nå, men så var jo så en pack tilbage. Og altså, hvis vi ikke kunne... Point med det her var, at jeg skulle have Champions League-spillere, og jeg har ikke fået en eneste. Få et board den her gang. Kan være, det bliver noget godt. Lad os få at se her. Brasilien sender med. Hvad fanden kan det være? Oh, det er Allan. Okay. Jo. Jeg kan godt lide, at de opdaterer hans billede nu. Nu har han endelig hår på hovedet. Jeg tror, han er sindssygt glad for. Igen får vi en spiller, hvor han gik for rigtig meget i starten, men spørgsmålet er, om vi fik en eneste Champions League-spiller. Vi har ikke fået en eneste... Oh my fucking god. I actually can't believe it. Men okay, vi får så Allan, som går for... Ja, ved du hvad? 13,5k der putt der. Ved du hvad? De her 6 packs her, vi har fået sindssygt god profit. Det kan godt være, at vi ikke har fået en... Vi har ikke haft profit på Champions League-spillere. Der har vi simpelthen... Der har vi faktisk fået et loss. Det havde jeg ikke lige regnet med. Men at vi simpelthen har gået profit. Altså coins-mæssigt. Det burde jeg ikke rigtig klage over i hvert fald. Det er faktisk virkelig, virkelig fornuftigt. Men igen, var det træls. Skal vi ærligt, jeg ved honestly ikke, om jeg gør det her. Altså, det er legit 11, 22, 33, 44. Spiller vi op på der 52, 60, 67, 73. Det er 73 Champions League kort, vi skal bruge. Og jeg har, hvad havde jeg? Jeg havde 8 før, jeg mistede en, så jeg har 7. Ja. Okay, så 5 minutter senere, en lille update herfra. Jeg har prøvet at gå i gang med den allerførste. Som sagt, man skal bruge præcis 11. Præcis 11. Hele holdet skal være Champions League-spillere. Okay, det er fint. Jeg gik igen og så, hvad jeg havde. Jeg har faktisk 4 liggende i klubben, som sådan alle sammen, altså, enten er fra den spanske liga, eller i hvert fald er spansk. Og så tænkte jeg, okay, vi prøver at gå ud og se, om vi kan skaffe lidt flere spillere. Så status er lige nu. Hvis vi lige går under og finder det en gang her.
Jeg skaffede de her to spillere. De kostede mig til sammen 2.000 der. Næsten 3.000 der. Så næsten 5.000 på de her to spillere. Vi kan sætte dem ind her. Og så har vi, ja, hvad kan man sige, halvdelen af holdet. For 5.000. Og så sad jeg og cyklede rundt på, hvad kan man ellers købe af de her spillere her. Hvis jeg skal have nogle spanske spillere eller liga eller ligaspillere, der linker op med hinanden, så skal jeg op og hugge op med sådan 5-6.000 per spiller. Problemet med det her, det er, at man skal have 95 i holderen på alle hold. Så jeg kan ikke engang bare købe random billige spillere. Det skal være spillere, der linker op alle sammen. Og skal jeg være helt ærlig, det har jeg kraftedende ikke tænkt mig at gøre. Jeg skal legit bruge for klart den her første her alene, skulle jeg op og bruge måske en 30.000. Hvis det er lige før jeg vil sige, at det næsten ikke engang kan gøre det. Så det vil sige 30.000 per styk. Der er 8 i hvert fald, hvor du skal bruge. Der er 4, hvor du skal bruge alle 11 spillere. Lad os bare tage dem. Så det bliver jo hurtigt sådan en... Vi kan hurtigt komme op på sådan 200-300.000, altså. På det hele. Hvis jeg sådan virkelig skal op og have fat i noget, der virker. Så med andre ord... Det kommer ikke til at ske. Så skal jeg være helt ærlig, jeg vil sige, det her... Ja, yeah, det bliver sgu nok et mislykket forsøg på en squadbuilding challenge. Jeg havde virkelig sat mig for det. Jeg så den var kommet frem, og jeg tænkte, wow, hvor fedt. Og så tænkte jeg, okay, jeg gik rundt og kiggede. Og det der med, at man skulle bruge 11 spillere, 11 spillere bare alle sammen. Altså, what the fuck? Yeah. Altså, er I fuldstændig crazy? Super fair, jeg tror faktisk godt, vi kunne faktisk godt lave den der. Jeg tror, vi laver den der. Ja, se, det var meget nemt. Så lad mig bare lige hurtigt sige, hvis nu den her pack indeholdt cirka 60 Champions League-spillere, eller Champions League kort, så ville jeg kunne lave squadbuilding challengen. Problemet er bare, at der er bare et eller andet omkring pakken. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg kan ikke lige sætte en finger på det. Der er et eller andet omkring pakken, der får mig til at tro, at det ikke kan lade sig gøre. Men vi giver det skud nevertheless. Walkout måske? Det er bare ikke en walkout. Det er board, okay. Let's go, EA. Kom med det. Nej. Jeg troede lige før... Jeg blev så debated. Først så troede jeg, det var Sieg. Så så jeg, det var højre midt. Så tænkte jeg, fuck, det er ikke Sieg. Men så tænkte jeg, Sieg er mener jeg var inform og havde et højre midt kort? Eller et højre wing? Eller er jeg bare retarded? Men så havde det også været et walkout. Fuck, åh, goddammit. Ja, jeg er en retard. Glem alt det, jeg lige sagde. Nå, men som I kan se, igen, ikke en Champions League-spiller. Sådan helt ærligt, har de... Ey, vi pakket Kraus. Worth. Men sådan helt seriøst, har de taget dem ud af packs? Altså, I har legit åbnet 7 packs nu, ikke for en Champions League-spiller. Jeg føler, for sådan en måneds tid siden, der fik jeg dem i hver eneste pack. Nogle gange fik man sådan 2-3 stykker. Det ved jeg ikke. Måske er det bare mig. Det skal jeg ikke gøre mig klog på, men i hvert fald, vi kom ikke tættere på at kunne nå vores mål, så det er trist. Ja, så det var lidt antiklimatisk. Det var lidt et mislykket forsøg på en squadbuilding challenge. Jeg var så klar på at bare skulle ind og flække den her, bare tænke, yes, vi har en masse packs, der skal åbnes. Det kan kun blive godt. Og så sagde jeg legit bare, at man skal bruge, ikke langt, hvad du skulle bruge, sådan fucking mange Champions League-spillere. Så går de også bare for så meget, for du kan godt købe nogle billige, nogle der er sådan 1.000, 2.000, men det er bare nogen, der ikke linker til nogen som helst, fordi EA også har været så smart lige at sige, at du skal legit have 95 kemi, næsten fuld kemi. Altså, I don't know, whatever. Den her video udviklede sig til noget, jeg slet ikke havde regnet med, den blev, men det skal være en af det. I mean, jeg fik faktisk god profit på at lave det her. Jeg brugte ikke en eneste coin på at købe nogle spillere til den første squadbuilding challenge, jeg lavede i hvert fald. Altså før jeg købte de der Champions League kort der. Så, altså... Der var været 50.000 eller sådan noget måske cirka i profit. Hey. Ikke dårligt. Men ja, det var jo så det for den her video her, som jeg overhovedet ikke regnede med at skulle slutte allerede nu. Men det blev det altså til lag. Men et nyt upload fra Krausefyren af her, det kan kun fortjene et kæmpe like. Let's go. Smid like, hvis I nød videoen i hvert fald. Det vil jeg sætte sindssygt stor pris på. Og hvis I ikke er subscribed på kanalen endnu, hvad venter I på? Gå ned og tryk på knappen. Gør den grå, eller er den... Hvad bliver den, når man trykker på den? Det ved jeg ikke. Hey, det kan I finde ud af. Hey. Men fuck it. Anna er der, altså kan sige en tusind mange tak, fordi er det med alle sammen. Og vi ses.